skal vi over en helt anden boldgade. Det er et nummer, der går tilbage til den gang, hvor vi spillede fri, fordi vi ikke kunne finde ud af andet. Og det er også tilbage til gode gamle 60 og 68 faktisk. Godt år. Der spillede jeg med Carsten Meiner, som også sidder hernede i dag. Ja. Og der spillede vi blandt andet denne her. Den hedder Voodoo Dance. Thank you.
Yeah.